Hej, jeg hedder Jacob, og jeg er i Santa Fe, New Mexico, til konference ved TAS Institute. Og lige nu der er jeg fyldt af mulige samtaler. Vi har haft hele dagen. En masse spændende mennesker. Og lige nu der er jeg inviteret til at sige noget omkring, hvad jeg tænker om ledelse. Og ledelse, det er et spørgsmål. Det er noget, jeg har arbejdet med i rigtig mange år. Noget, som jeg synes er ret spændende at beskæftige sig med. En af de ting, som jeg tænker, der er vigtigt at tage udgangspunkt i, når man arbejder med ledelse, og hvis man gør sig overvejelser omkring, om ledelse det er noget for en, og det er, at i den kultur, vi lever, der er der en masse idéer om, hvad det vil sige at være leder. Og mange af de her idéer er jo noget, der er udviklet igennem tiden. Og når vi skal til at lede, så bliver det vigtigt at blive opmærksom på, at de her forskellige idéer og måder og tanker omkring det at være leder er enormt indvirkningsfulde på os. Og hvis vi ikke tænker os om, hvis vi ikke er forsigtige i den måde, vi tilgår ledelse, så er der en stor risiko for, at vi kommer til at blive til nogle ledere, som korresponderer med nogle af de idéer, som der i forvejen er. Og på sin vis kan der jo være gode idéer, som der eksisterer i forvejen, men det der også er risikoen, som man skal have blik for, det er, at de idéer, som der er i forvejen, er nogle, der er udviklet i en anden tid, i en anden sammenhæng, end der, hvor at nødvendigvis du eller andre skal agere som ledere. Og der er en overvejende risiko for, at de idéer på ingen måde er tilpasset eller tilstrækkelige i forhold til den virkelighed, som du befinder dig i, eller som I befinder jer i. Og på den måde, så kan man rent faktisk komme til at skabe en situation for sig selv, hvor man går rundt og praktiserer en form for ledelse, som er ude af takt med den virkelighed og med de mennesker, man skal gøre det sammen med. Og i den proces, jamen, der er der en stor risiko for, at man taber sig selv som leder. Man mister simpelthen sin fornemmelse for autenticitet eller oprigtig stillingtagen til, hvem man egentlig ønsker at være selv. Og i stedet for bliver man opslugt af alle mulige idéer om, hvad det vil sige at være leder, som er skabt af andre til andre formål end det, som vi nødvendigvis selv står i. Så noget af det, som jeg har arbejdet meget med, og som jeg er optaget af, det er, at ledere i langt højere grad bør tilstræbe en unikhed. I stedet for at prøve at blive ligesom de andre, eller blive ligesom de historier, der er om ledelse ud på, så langt højere grad prøve at tage stilling til, hvad er det for en situation, jeg sidder i som leder? Hvad er det for nogle mennesker, jeg skal være sammen om, når vi skal praktisere ledelse? Hvad er det for nogle opgaver, vi står med? Og sammen med dem, og sammen i relation til opgaven, og den virkelighed, jeg er i, tage stilling til, hvordan kan vi arbejde, og hvordan kan vi agere på en måde, som er hensigtsmæssig at få jobbet til at lykkes, på en måde, så vi kan være stolte af os selv, og vi har en oplevelse af, at vi arbejder på en måde, der får det bedste frem i hinanden og os selv. Vi gør hinanden gode i den måde, vi leder på. Udfordringen med at gå den vej, det er, at vi på sin vis kan smide følelsen af et sikkerhedsnet over bord, fordi vi lige pludselig ikke har et kriterie, vi kan læne os tilbage på at sige, at god ledelse er et eller andet, som vi kan læse i en bog, eller som vi har hørt om et andet sted. Men i stedet for må tage ansvar for den situation, vi oplever at bringe os selv i, og sige, at det er den måde, vi kan få det til at give mening på for os. Og på den måde, så skaber man både noget unikt, men man kan også skabe en oplevelse af at ligesom savne en opbakning til den måde, man skal være leder på. Men hvis man nu anlægger det perspektiv, at jamen, der findes egentlig ikke nogen definitive måder, vi kan forstå, hvad det vil sige at være leder på, og der findes ikke nogen fortælling om, hvad det vil sige at være leder, som er gyldige, uafhængige af, hvad det er, der skal ledes, de mennesker, der skal ledes sammen med, og hvad det er for en opgave, man også skal løse sammen. Så derfor så er der egentlig som udgangspunkt nogle uperfekte betingelser for at bedrive ledelse. Og et af de begreber, jeg har været optaget af, det er begrebet om uperfekt ledelse, som har sine rødder i en af mine medarbejdere, som i gang for år tilbage
skulle beskrive den form for ledelse, hun oplevede, der var i vores organisation. Og så sagde hun, at ledelsen er uperfekt. Og det er dejligt befriende, fordi så prøver de ikke at have rundt og foregive, at der er perfekte måder at gøre tingene på, men i stedet for en ydmyghed i forhold til, at vi kan finde vores egen måde at gøre tingene på, hvis vi ellers engagerer os, og vi lever os ind i det. Og det blev jeg optaget af, det her begreb af uperfekt ledelse, og har sidenhen også erfaret, at der findes simpelthen deciderede forskningsmiljøer, som arbejder med begrebet uperfekt ledelse. Fordi at i den verden og den tid, vi lever i, er der desværre en tendens til at gøre ledere til sådan nogle store faderfigurer, heroiske faderfigurer, som lægger en stor strategi og udkæmper store slag for organisationen og sejre, som om at de var individuelle helte og heltinder. Men enhver, der har prøvet at være i en organisation, ved også, at det er jo langt mere kompliceret end som så, og der er ikke enmandspræstationer eller enkvindespræstationer i organisationer. Det, der sker i organisationer, er noget, vi gør sammen. Og ledelse er ikke noget, en leder gør over for sine medarbejdere. Det er noget, en leder og medarbejdere gør sammen. Og jeg plejer ofte at sige, at ledelse, det meste ledelse, der finder sted i en organisation, er det, der sker, når lederen ikke er til stede. I form af medarbejdere, som tager et ejerskab for deres situation, for fællesskabet, for opgaven og sig selv. Og på den måde leder både sig selv og fællesskabet, ikke ved at blive ledet, men ved at påtage sig et ansvar, som ligger ud over sig selv. Og på den måde så bliver det også lidt tydeligt at se, at ledelse langt fra er noget, som alene er hos lederen. Det er alle mulige steder i en organisation. Og derfor så kan ledere med fordel begynde at lege med ideen om den uperfekte ledelsespraksis og den uperfekte leder, fordi at det frigør lederen fra nogle grundfortællinger om at skulle være perfekt og have styr på tingene og kunne stå til ansvar for alting og træffe de rigtige beslutninger. Og i stedet for at se, at en organisation består af beslutninger, som træffes, og så sker der noget, og så bliver vi klogere, og så kan det være, at vi gør beslutningen om, eller det kan også være, at vi forstærker den beslutning, som vi træffer oprindeligt, og så bevæger vi os sådan skridt for skridt videre. Og derfor så bliver ledelsesopgaven i langt højere grad at bevæge sig ind i den her løbende tilpasning og den her løbende forandring, som finder sted, og hele tiden tage stilling til, jamen, hvad forekommer, hvad er det rigtige at gøre, og så involvere sine medarbejdere og andre kollegaer i nogle løbende diskussioner om vi griber de muligheder, der er, om vi agerer på måder, som er hensigtsmæssige i forhold til, hvad det er, vi skal løses og lykkes med, og hvordan vi i det hele taget gør brug af den viden og de ressourcer og den erfaring, som er til stede. Og på den måde så afmonterer vi en væsentlig barriere for at lykkes som leder, nemlig ideen om at skulle være perfekt, som jeg oplever rigtig mange ledere kommer til at være tyranniseret af, og som egentlig plager dem rigtig meget, fordi med den følger alle mulige idéer om, hvordan man bør være, og hvad man bør gøre for at være en god leder. Og ved at begynde at tænke om både ledelse, men også rammen for ledelse som en uperfekt ramme, som altid skal fyldes ud, som altid kan modelleres, som altid kan forandres, så giver vi også en frihed til, at vi kan gøre vores egne unikke overvejelser om, hvad der er hensigtsmæssigt at gøre, og hvad der er rigtigt. Og ved at gå den vej, så får vi en adgang til at være sammen omkring det at bedrive ledelse i en organisation, som i langt højere grad inviterer deltagelse, engagement, autenticitet ind i fællesskabet, og på den måde forstærke en proces, hvor det bliver tydeligt, at ledelse det er noget, vi er sammen med, og det at lykkes, det er noget, vi gør sammen. Det er ikke ledere, der lykkes ved at få nogle andre til at lykkes, men i stedet for noget, som ledere og medarbejdere er sammen om at finde ud af og gøre. Og vælger man at gøre den her vej, jamen, så er der en masse spændende tanker, som man kan gøre sig. Og det tænker jeg, at det kunne vi tage en anden gang og tage meget mere om. Perfekt.